Hej Marie. Hej Rasmus. Mega fedt, du kunne være med i dag, fordi at dagens emne, det er om Rosa Luxemburg. Og det er jo i år her, 5. marts, ikke også? Jo. 2020, at det er 2021. 2021. Jeg er ikke kommet rigtig ind i det nye år endnu. Først er det virkelig som 2020. 2021, 5. marts. Ja. Der er det 150 år siden, at Rosa Luxemburg, hun blev født. Yes. Og der er det jo mega fedt, at vi kan have dig med her. Fordi du har jo skrevet en bog om hende, som vi udgav i 2018? 19. 19, ja. Ja, det var på 100-året for hendes død. Ja, præcis. Ja. På vores forlag, forlaget Max, yes, som hedder Rosa Luxemburgs revolutionære arv. Yes. Jeg vil anbefale alle, der endnu ikke har læst den, at læse den. Jeg skal i hvert fald selv genlæse den her igen, for den er mega, mega fed. Tak. Og Marie, hvorfor man kan sige, Rosa Luxemburg, hun er jo et navn på venstrefløjen. Ja. Men man kan jo sige, at der er jo mange, der er navne. Hvorfor skal vi bruge tid på hende? Hvorfor skal vi snakke om hende? Hvorfor er hun vigtig for revolutionær i dag? Jamen altså, jeg vil sige først og fremmest, fordi selvom at det er så 150 år siden, hun blev født, så er hendes idéer og hendes erfaringer ekstremt aktuelle stadig. Både altså hendes kamp imod reformismen, og det, at hun sådan hele sit liv var benhård revolutionær og holdt fast i de revolutionære idéer. Mm. Så der er et væld af erfaringer, og et væld også af teoretiske argumenter for hvordan man kæmper for socialisme, og hvorfor man skal gøre det. Og så vil jeg så også sige, at der er det element i det, at hun er på en eller anden måde blevet et ikon for sådan, den mere bløde venstrefløj, ja, som hiver hende frem. Jeg ved ikke, folk har sikkert set andre dele citater på Facebook eller andre steder, som ligesom hun fremstår sådan som antileninisten og antibolsjevikken og sådan. Så hun bliver brugt som sådan et dække for folk, der søger mod midten, vil jeg sige. Folk, der søger væk fra de revolutionære idéer. Ja, hun er sådan lidt mere spiselig. Ja, bliver hun fremstillet så. Ja. Fordi hvis hun så det, så tror jeg nok, hun ville vende sig i sin grav. fordi det var hun overhovedet ikke. Mm. Tværtimod, så var hun virkelig benhård revolutionær. Så derfor synes jeg også, at man skal læse hende selv. Og ikke bare tage de der, hvad hedder sådan noget, citater ud af kontekst, nej, som der bliver delt. Men forstå, hvad hun sagde, og hvorfor hun sagde det. Sådan, så vi kan bruge det i dag. Fordi hvis det bare var et spørgsmål om historie, så er det selvfølgelig, hvad det var. Men fordi det er vigtigt, også for diskussionen i dag. Mm. Ja, og det glæder mig virkelig meget til, vi kommer ind på, fordi hun er netop sådan en, der bliver trukket op af hatten, når man, ja, skal sige sådan, at det kunne også være anderledes, så det behøver ikke at være bolsjevikerne, vi behøver, ja, ikke være så hårde og så videre, men hun, når man læser hende, så er hun eddermame hardcore. Yes. Ja, ja. Og ikke anti-bolsjevik, nej, skal lige siges her til os, eller anti-leninist. Nej, og det kommer vi faktisk også tilbage til i forhold, yes, til den russiske revolution og sådan noget, det bliver godt. Jeg tænkte lige, kunne du bare lige sådan helt hurtigt, sådan lige biografisk, hvem fin er Rosa Luxemburg? Ja, hun blev født i Polen, 5. marts 1871. Hun var en kvinde, eller pige var hun jo, da hun blev født, kan man sige. Hun var jøde, og hun var polsk i det russisk besatte del af Polen. Ja. Så på den måde så har hendes familie oplevet altså undertrykkelse på flere måder. Ja. Og hun må have været rimelig intelligent helt fra barnsben, fordi hun fik lov at komme ind i en skole, som primært var for russisktalende, for eksempel. Okay. Det var meget få polakker, og endnu færre jøder, og endnu færre kvinder. Hvad hedder det? Men meget, meget tidligt, så blev hun aktiv revolutionær allerede i gymnasiet, eller hvad der har svaret til det, ikke? Og måtte faktisk flygte fra Polen. Jeg kan ikke huske, hvor gammel hun var. Lige omkring de 20, så vidt jeg husker. Okay. Fordi hun var eftersøgt for revolutionær aktivitet. Og flygtede til Schweiz, hvor at der jo var rigtig mange af de russiske revolutionære, der var flygtet til. Og der tog hun sin universitetsuddannelse. Og skrev en afhandling om Polens økonomiske historie. Og på et tidspunkt, jeg tror, det er 1898, måske lige der omkring i hvert fald, der flytter hun så til Tyskland og bliver aktiv i det tyske SPD, det tyske socialdemokrati. Er der en grund til, at hun flytter til Tyskland? Jeg tror, hun gør det, fordi at Tyskland på det her tidspunkt, og jo stadig på mange måder, var det vigtigste land i Europa, og et af de vigtigste lande i verden. Og det tyske socialdemokrati, som var det vigtigste parti i anden internationale, som jo var arbejderbevægelsen på det her tidspunkt, og som jo var revolutionære partier, i hvert fald i deres programmer. Ja, det er noget, vi kommer tilbage til en gang imellem, ja, det her podcast, det er Socialdemokratiet på det her tidspunkt, ja, var noget helt andet. Ja, lige præcis. Ja. Så jeg tror simpelthen, hun flytter dertil, fordi hun tænker, hvis man skal gøre den største forskel
i kampen for socialisme og i kampen for en revolution, så er det Tyskland, der ligesom er stedet. Mm. Ja, så det gør hun. Hun flytter til Berlin. Hun bliver gift med en tysker, som hun så aldrig ser, efter de går ud af døren, på der, hvor de bliver hvid, og så ser hun ham aldrig mere, fordi altså fik hun ikke lov til. Så det var så meget belejligt. Hun skulle lige have sådan arrangeret ægteskab der. Yes, for at flytte ind i landet. Ja, og så bliver hun, altså hun er stadig aktiv i den polske bevægelse, hun er med til at starte også det polske socialdemokrati. Hvad hedder det, men, og det bliver hun ved med sådan på sidelinjen, men hendes hovedaktivitet, er i det tyske socialdemokrati, SPD, derfra. Helt sikkert. Og hun bliver i Tyskland resten af sit liv, mere eller mindre. Ja, altså hun, da den første russiske revolution, 1905, bryder ud, der tager hun tilbage til Polen. Det kommer vi nok også ind på, tænker jeg, lidt. Men lige faktisk, da den er ved at slutte, december 1905, og ryger sig i fængsel og må flygte i en periode, eller bliver frisat, men man må tage til Finland i en periode, og så kommer tilbage til Tyskland. Ja. Men ja, hun bliver i Tyskland, sådan som sin hovedbase. Og som du siger, der er ligesom mange, der på venstrefløjen, der gerne vil bruge Rosa Luxemburg. Og jeg tænker, vi kunne starte med nogle af de her lidt blødere folk, fordi når hun kommer til Tyskland her, så sætter hun sig jo ikke bare på en eller anden tilskuerplads og så kigger på. hun kaster sig direkte ind i tysk socialdemokrati, SPD, og ind i de kampe, der er der. Og hvilke kampe går hun ligesom ind i? Altså for det første, så prøver de jo ligesom at køre hende ud på et tidsspor, og hun er allerede kendt i Anden International, fordi hun har været repræsentant for polakkerne, eller for Tinkorve i Polen. Altså jeg tror allerede godt, de ved, at der kommer ikke en kvinde, som ligesom er stille og får sagt, tværtimod, hun er sådan, hun holder fast i, hvad hun mener, og hun kaster sig ind i debatten. De prøver ligesom at køre hende ud sådan til kvindebevægelsen. Nå. Var det ikke noget for dig, så kunne du ligesom sidde her og lade være at blande dig i det, vi andre laver. Hvad hedder det? Men det er ikke noget for Rosa Luxemburg. Hun kaster sig direkte ind i det, som var den vigtigste debat dengang, og som jeg vil sige faktisk stadig er det. Debatten om reformisme versus revolution. Lige da hun kommer til Tyskland, så er der en gut, der hedder Bernstein, Edward Bernstein, som er også en ledende person i SPD, som har skrevet nogle artikler, hvor han argumenterer for, at målet om socialisme er ikke længere det vigtige. Det vigtige er ligesom bevægelsen dertil. Og at i kapitalismen er der kommet nogle tilpasningsmidler, der gør, at det ligesom vil være evig fremgang. Ja. Så det, som socialdemokratierne eller den revolutionære bevægelse, skal fokusere på, det er denne her fokus på de daglige reformer af arbejdernes forhold, liv og arbejdsforhold osv. Det der med socialisme, det er ligesom, det er noget ude i fremtiden. Det er ikke noget, man skal bekymre sig om her nu. Og på den måde, så vil jeg sige, han afspejlede den proces, der havde været, blandt andet i Tyskland, langt økonomisk opsving, hvor at partiet var blevet mere og mere indrulleret, altså med ansatte og fagforeningsfolk osv., indrulleret i de her forhandlinger, daglige forhandlinger, hvor hele den her kamp om socialisme både virker meget fjern, og også virker sådan lidt forstyrrende for arbejdet. Ikke? Ja. Og det kastede hun så direkte ind i den her debat. Ja, ja, og han, det er ham der, Bernstein, der har det her berømte citat, ikke også? At, hvordan er det nu? Ja, bevægelsen er alt, målet er intet. Præcis. Ja. Jeg tror faktisk, det, jeg så et billede hos Piu Piu, hvor de havde trykt det på deres væg. Ja, ja, men jeg vil sige, der er rigtig mange, der i mere eller mindre ordret, det er selvfølgelig ikke ordret, men har præcis de samme argumenter som Bernstein. Ja. Og det gør jo også hendes idéer ikke så lidt relevant i dag, fordi jeg vil sige, du kan tage næsten direkte, hvad Rosa Luxemburg skriver, og bruge mod dem, der er reformister i dag på venstrefløjen. Ja. Så bare for den debats skyld, er hun relevant. Okay. Men ham med Bernstein, han siger ligesom, prøv at høre, venner, kapitalismen er, det er ikke ligesom på Marx's tid. Ja. Tingene har ændret sig. Hvor I kan se, at tingene bliver meget bedre hele tiden. Ja. Hvorfor fanden skal vi have en revolution? Ja. Og hvad siger hun så til det? Jamen hun siger, hun er virkelig benhård. Man skal læse den der socialreform eller revolution. Hun skrev imod ham. For det første så går hun ind i alle de her tilpasningsmidler. Og siger, at det er simpelthen ikke rigtigt, at de tilpasser sig. Hvad hedder det, at kapitalismen er overkommet sin krisetendens, og bare går fremad. Blandt andet går hun ind i kooperativer, det er jo en debat lige nu, der er blandt andet Enhedslisten, eller Enhedslisten prøver ligesom at rejse, og fællesejede virksomheder, for det er en af de ting, som Bernstein siger, at det er tilpasningsmiddel, hvor hun siger, det er simpelthen
noget pis. Det er ikke sådan, hun siger det. Men hun siger, at det er noget pjat, fordi også kooperativer skal tilpasse sig, hvad hedder det, de kapitalistiske love om konkurrence og profit. Så i allerbedste fald, så kan arbejderne bare blive sine egne chefer. Ja. Og presse sig selv. Så det er, og at det overkommer ikke krisetendensen, tværtimod. Og sådan går hun ind i alle de her tilpasningsmidler, som alle sammen argumenter, man hører i dag. Ikke? Mm. Og så siger hun, og det synes jeg også er virkelig vigtigt, hun siger, det her spørgsmål om reform eller revolution, det er ikke et spørgsmål om to tempi i vejen. Mm. Det er et spørgsmål om to kvalitativt forskellige ting. Ja. Altså hun holder fast i, at man skal kæmpe for reformer, fordi det er igennem kampen for reformer, at arbejderklassen lærer at kæmpe og også lærer kapitalismens begrænsninger. Mm. Så den her myte om, at hun ikke gik ind for reformer, det er ikke rigtigt. Men hun siger, hvis man ikke har målet om revolution, så bliver kampen for reformer, så ender man et helt andet sted. Mm. Så ender man bare med netop at tilpasse kapitalismen. Så ender man ikke ved et socialistisk samfund. Så det er ikke lige meget, hvilket mål man har. Nej. I denne her daglige kamp. Og at al den her daglige kamp, den må tilpasses målet for en socialistisk revolution. Det vil sige også, at kampen for reformer bliver nødt til at blive brugt til at højne arbejderklassens bevidsthed om begrænsningerne i kapitalismen, mm-hmm. og nødvendigheden af at kæmpe for en revolution. Ja. Og det er jo noget helt, helt andet, både ja. En Bernstein sagde, og det, som mange på venstrefløjen i dag siger. Ikke? Ja, fordi jeg synes tit, det bliver fremstillet som om, at når der ligesom bliver lavet, det sker meget, meget sjældent efterhånden, men når der endelig bliver lavet en positiv reform, ja. Så kan man sige, se selv, det kan godt lade sig gøre. Ja. Nu kom vi lige det her miniskridt til dig på socialisme. Præcis. Og det vil hun ikke sige. Nej, tværtimod. Så vil hun sige, ja, men ved I siger det, så har I været med til at legitimere det borgerlige samfund, og ja. Gjort kampen for en socialistisk revolution så meget, desto sværere. Ja. Hun vil virkelig være benhård. Ja, hun har også lidt med gadebelysning, ikke? Så. Jo, hun siger, at der er ikke et element af socialisme i gadebelysning, eller noget i den stil. Ikke? Selvom det er staten, der står for det. Ja, selvom det er staten, der står for det. Og hun siger jo også, at enhver reform er fuldstændig ligegyldig, hvis den bare er blevet vedtaget i parlamentet, hvis ikke det er fordi, at arbejderklassen har været ude at kæmpe for den. Mm. Så alle reformer i kapitalismen, er ligesom bare med til for at opretholde det borgerlige samfund. Ja. At det er kun, hvis det ligesom har øget arbejderklassens styrke og bevidsthed, at de er positive. Ja. Og det er jo også væsentligt forskelligt fra de fleste reformister, vi ser i dag, og venstrefløjsfolk, vi ser i dag. Ikke? Mm. Ja, helt klart. I revolutionære socialister har vi ingen rige bagmænd, og får heller ingen støtte fra kommune, stat eller noget andet sted. I modsætning til alle andre politiske organisationer, er vi 100% økonomisk uafhængige. Det kan vi kun blive ved med at være på grund af støtten fra vores medlemmer, og støtte for arbejde og unge, der sympatiserer med os, folk som dig. Vi håber derfor, du har lyst til at støtte vores arbejde med et økonomisk bidrag. Gå ind på revosok.dk/bliv-medlem. Her kan du blive B-medlem, hvor du overfører et fast beløb om måneden, og til gengæld får vores avis. Det vil være en kæmpe hjælp i kampen for en bedre verden, i kampen for socialisme. Ja, så hendes pointe er ligesom det her med, at hvis man ikke har en revolution for øje, så det her med at sige, at man kan reformere sig til socialisme, det vil aldrig nogensinde blive socialisme. Nej, og man vil blive fuldstændig en del af det borgerlige samfund, og det var jo det, vi så. Altså hun siger faktisk, at spørgsmålet om revolution er ligesom hele spørgsmålet om Socialdemokratiets eksistensberettigelse. Om at være eller ikke være. Og det kunne man jo se, Socialdemokratierne i 1914, da Første Verdenskrig brød ud, ikke mindst det tyske, endte jo med at stemme for Første Verdenskrig, altså stemme for støtte til deres egne borgerskaber, i stedet for at stemme for støtte til en internationalistisk krigsmodstand og for deres egen arbejderklasse, ikke? Og for en international socialistisk revolution. Og man kan jo også se det i dag. Altså i dag er Socialdemokratierne jo blevet fuldstændig støttepiller. Mm. Fuldstændig uundværlige støttepiller for det socialistiske, eller for det socialistiske, sorry, for det kapitalistiske samfund, ikke? Ja. Og det er jo netop det her med at blive fuldstændig indrulleret i, netop at forsøge at tilpasse kapitalismen med det formål at få kapitalismen til at overleve. Mm. I stedet for at gøre alt, hvad man kan for at styrke arbejderklassens kamp for et andet samfund. Mm. Ja, helt sikkert. Så det kan man sige, det er i hvert fald også noget, vi kan befale videre, den her socialreform eller revolutionbog. Ja, den har vi også udgivet på forlaget, Max. Lige præcis. Så hvis man har to bøger, man skal købe i det her år. Præcis. Så de to. Så lidt nu skifter vi lidt spor. Mm. Det var okay. Men fordi det er jo ikke kun de her, kan man sige, reformistiske dele af arbejderbevægelsen, der ligesom tager ind til indtægt. Ja. Der er faktisk også den anden fløj,
Ja. Som er sådan lidt mere anarkistisk præget. Og det er jo i forhold til det her med, at hun skriver noget i forhold til spontanitet. Ja. Og hvordan forholdet ligesom skal være mellem partier og organisationer, og så massernes, kan man sige, revolutionær spontanitet. Yes. Og hvor, at, som jeg lidt forstår det for de der, kan man sige, anarkister, det er så, at man ikke rigtig har behov for samme form for organisering, på grund af, at masserne ligesom nok kan gå i kamp på vælge systemet af sig selv. Ja. More or less. Ja, det er også en myte. Ja. Hedder det. Altså, hun har skrevet en lang artikel eller bog, som hedder noget, nu kan jeg aldrig huske, hvad den hedder, Masseparti, strække og parti. Nej, jeg kan ikke huske det. Den hedder noget med parti, masse bevægelse og strække. Jeg kan ikke huske rækkefølgen. Sorry. Hvad hedder det? Og den er skrevet i kølvandet på den første russiske revolution, den 1905. Hvad hedder det? Den bryder ud. Hun tager til Polen, slut 1905, hvor revolutionen er for nedadgående. Og slutter der i starten 1906 i nederlag og hård repression fra zarstyret. Og så skriver hun, mens hun kommer i fængsel, og så kommer hun ud og tager til Finland, hvor rigtig mange af de bolsjevikiske ledere er, og hvor hun blandt andet møder Lenin og har rigtig mange samtaler med ham og andre, og er enige med dem om analysen. Hun deltager også i det der kongressen for det russiske socialdemokrati i 1907, tror jeg det er, hvor at man for første gang har mensjevikker, for første gang siden 1903 har mensjevikker og bolsjevikker sammen, og også polakkerne er med. Og de diskuterer selvfølgelig erfaringerne fra den første russiske revolution. Men hun skriver så denne her artikel, hvor hun, som bliver brugt til at argumentere for, at hun mener, at parti er unødvendigt. Ja. Det mener jeg for det første ikke, man kan læse ud af det. Hun siger, at parti er nødvendigt. Men det, som hun lægger rigtig meget vægt på, det er en beskrivelse af den russiske revolution, den første, altså 1905-revolutionen, hvor hun beskriver, hvordan masserne bevæger sig spontant. Og det gjorde de jo. Mm. Og det er jo det, man ser. Altså, en revolution starter jo ikke, fordi et parti knipser med fingrene, og så går masserne på gaden. Tværtimod, altså, så handler de revolutionære jo tit efter. Og nogle gange er det revolutioner, uden der eksisterer et revolutionært parti. Mm. Altså, en revolution opstår, når masserne har fået nok og bevæger sig, fordi at nu er det ligesom, nu har de fået nok, der må være noget, der skal ændres. Hvad hedder det? Og det gjorde den første russiske revolution også, og det gjorde den anden 1917-revolution sådan set også. Og så beskriver hun, hvordan den spreder sig, sådan set også mere eller mindre uden organisering. Og det er jo på et tidspunkt, hvor det russiske socialdemokrati ikke var særlig stort, og ikke stod i spidsen for revolutionen. Det var jo sådan noget af det, der var problemet i revolutionen, ikke? For at den ikke lykkedes. Men det, som hun skriver den ind i, det er den tyske debat. Ja. Hun skriver den faktisk lidt på foranledning af, hvad hedder det, kan ikke huske, om det er i Bremen. Det er en af de afdelingerne i det tyske socialdemokrati, har bedt hende om at skrive også erfaringerne, og bruge den op til kongressen i det tyske SPD. Og det, som hun skriver ind i, det er at sige, det tyske SPD er jo på det her tidspunkt, eller det SPD, Socialdemokratiet i Tyskland, er på det her tidspunkt jo mere og mere forstenet. Ja. Der er sådan en vis venstredrejning, da den første russiske revolution der bryder ud, for der er også en strækkebevægelse i Tyskland, der er jo en general, radikalisering over Europa. Men da den så begynder at lide nederlag, så får de her sådan reformistiske, byrokratiske tendenser i toppen mere og mere overhånd. Og de har den her idé om, at de taler imod for eksempel ideen om generalstrække. Nu skal man bare ligesom fokusere på arbejdet i delstatsparlamenter og i parlamentet og i fagforeninger og bygge organisationen, hvor hun siger, det er ikke partiet, der er det vigtige. Masserne bevæger sig, når de bevæger sig. Så hun taler imod denne her byråkratisering og reformistiske tendens i toppen af det tyske socialdemokrati. Ah, ja. Det er i virkeligheden det, hun taler ind i. Og hun siger sådan noget med, at partiet kan ikke udråbe en revolution, og det er ligesom ikke dem, der ligesom kan styre det. Og de skal heller ikke styre det. Men hun siger ikke, at parti er overflødigt. Nej. Hun siger bare, at det er ligesom ikke det, der styrer slagets gang, og det er heller ikke det, der kan gennemføre en revolution. Og det vil hun jo sådan set være enig med Lenin i. Mm. Og hun var enig med Lenin. Ja. Altså i, hvad hedder det, i hele vurderingen af den russiske revolution. Hun var meget kritisk over for Lenin inden revolutionen. Ja. Det er også noget af det her, myten kommer fra. Ikke? I den debat, der var mellem, det er lige en anden side, men i den debat, der var mellem mensjevikker og bolsjevikker i 1903, der førte til splittet
i det russiske socialdemokrati. Eller, de splittede ikke der, men ført til den starten på splittelsen. Der stod hun på menshevikernes side, ja, og kritiserede Lenin for at være overcentralist. Ja. Men det var jo også ud fra en tysk erfaring, hvor hun kunne se netop, hvad var det, der sker i sådan et kæmpe apparat, der byråkratiseres. Men da hun står på kongressen der i det russiske socialdemokrati i 1907, eller 1906, jeg tror det er 1907, der siger hun, jeg tog fejl. Okay. Det var bolsjevikerne, hun har selvfølgelig også nogle kritikpunkter, ja, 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 af, hvordan de gjorde, men det var bolsjevikerne, der ligesom havde ret, ja, historisk set. Covid-19-pandemien, klimakatastrof, krige og økonomisk krise. Alt sammen problemer, som dette system, kapitalismen, ikke kan løse, men tværtimod gør større. Vi har de teknologiske, videnskabelige og menneskelige ressourcer til at skabe et samfund, hvor ingen behøver at mangle, men det bliver ikke gjort i dag på grund af overklassens behov for at skabe profit. For at sikre os en fremtid, er vi nødt til at lægge dette system i graven og skabe et nyt, et socialistisk samfund. Jeg vil derfor opfordre dig til at gå med i kampen og organisere dig hos os i Revolutionære Socialister. Kontakt os via Facebook, gå ind på revosok.dk eller dukke op til en af vores møder og hør mere om os. Og det synes jeg også bare er interessant, fordi hun bliver, ja, netop portrætteret, ja, som antileninist. Ja. Som en, hvis man ikke kan lide Lenin, så, ja, skulle meget godt, vi har Rosa Luxemburg. Og det, jeg synes, der er ekstremt uærligt, ja, det er at sige, jamen hun har skrevet nogle hårde ting mod Lenin. Mm. Altså Lenin og Trotsky for eksempel har også skrevet nogle hårde ting mod hinanden. Men hun ændrede jo også holdning, ligesom Lenin ændrede holdning til nogle ting, og Trotsky ændrede holdning til nogle ting. Og alle mennesker med forstand ændrer holdning til nogle ting i takt med, at de får erfaringer. Ja. Og så tage noget, hun har skrevet, og ikke forstå, i hvilken kontekst det blev skrevet, og ikke forstå, hvordan hun udviklede sine holdninger. Mm. Det synes jeg er uærligt. Så kan man jo godt vælge at sige, om jeg er enig med Rosa Luxemburg, da hun skrev i 1904, inden alle de erfaringer, hun fik i resten af sit liv. Det er fair nok, men man skal ikke sige, det var Rosa Luxemburg, man bygger på, fordi det er det ikke. Mm. Men så bliver det bare meget svært at bruge citater, Marie. Det er korrekt. Hvis man skal vide noget om baggrunden og så videre. Hvis man for eksempel skal lave et Facebook-opslag, ja, og så man kan bare gå op og have fire fede citater. Ja, ikke? Altså. Ja, og det er også... ja. Altså man kan sige... Jeg vil også sige... At skrive den der bog var jo rigtig fedt, fordi jeg har jo også kun mødt citaterne. Ja. Så jeg havde jo også et fordrejet billede af, hvad hun stod for. Og jeg blev også klogere. Altså jeg troede jo på mange af de der myter, og det kan jeg jo godt forstå, folk gør, fordi det er det billede, man bliver præsenteret for. Ja. Og det er også sådan lidt sjovt, det der med, at man har sådan lidt ukritisk tilgang til de her folk. Ja. Jeg synes, at vi bliver skudt i skoen der med sådan, at I har de her store teoretikere, som I bare følger i tyndt og tykt, eller tykt og tyndt. Ja. Men vi kan man sige, fremlægger også, okay, på de her tidspunkter tog de fejl, ja, og på det her tidspunkt udviklede de sig og blev klogere osv., ja, sådan var det både med Rosa Luxemburg, ja, eller Lenin, eller Marx, eller så, ja, videre. Ja, og selv når folk tager fejl, hvis de er altså, sådan nogen som Rosa Luxemburg, så vil jeg sige, der er jo græn af, eller ikke græn, der er meget i det, der er rigtigt, ja, men så kan de stå på en side i debatten, altså for eksempel når Rosa Luxemburg så står i Tyskland, så skal man bare forstå, hvorfor hun... Hvor det er, hun kommer fra. Ja. Hvorfor hun siger, som hun gør. Fordi i forhold til det tyske socialdemokrati, så kan man jo godt forstå. Mm. De artikler skrevet mod Lenin var også skrevet til et tysk publikum. Ja. Og i virkeligheden også rettet mod den tyske ledelse. Mere end den var rettet imod direkte ind i kampen i det russiske socialdemokrati. Ja. Og så giver det meget mere mening. Og er rigtigt, eller hvad man skal sige. Ikke? Helt klart. Så lige for at lave den mythbusting. Rosa Luxemburg mente også, der var behov for et parti. Ja. Hun mente ikke, at massernes spontanitet, hun mente, det var en forudsætning, hun mente ikke, det var nok i sig selv, nej, for en succesfuld revolution. Man kan sige, der hvor jeg vil sige, det er fuldstændig korrekt. Mm. Og hun brugte jo også hele sit liv på at forsøge at bygge et parti. Ja. Hun var jo så i SPD i mange år, men endte jo med at stifte det tyske kommunistparti. Ja. Jeg vil sige, der hvor hendes svaghed er, og det kan vi måske også komme ind på senere, det er, at hun tog ikke altid den konklusion til sin logiske konsekvens, som er nødvendigheden af at bygge et revolutionært parti. Det vil sige, der er Lenin nok den eneste, der faktisk forstod det på det her tidspunkt. Ja. At det ikke er nok at bygge Socialdemokratiet. Man bliver også nødt til at bygge en revolutionær kadertendens. Mm. Eller en kaderorganisation. Ja. Og der havde hun for længe, ved at sige, tiltro til, at det tyske Socialdemokrati kunne ændre sig. Mm. Og blive et revolutionært parti. Ja. Ja. Eller at det var nok at være der og ligesom forsøge at påvirke det. Ja. Og det blev så fatalt, vil jeg sige, senere. Ja, jamen helt klart, og det kommer vi også tilbage til senere i forhold til den tyske revolution. Ja. Nu er det lidt spoiler, men,
hvad hedder det? Men det kan man også sige, at hvis, altså, det er jo også lidt interessant, jeg synes, med de her folk, der bruger hende på den måde, fordi hvorfor er de så organiseret på venstrefløjen? Hvis man er sådan lidt spontanitet, er nok i sig selv, hvorfor skal man så... Det vil jeg så også sige, at der er en del anarkister, der ikke er. Nej. Altså, de er på venstrefløjen, men de er ikke organiseret. Nej, de har lidt problemer med at organisere sig, netop fordi... Ja, ja, der er nogle problemer der, og nogle udfordringer. Nå, vi spoler lidt tiden frem. Ja. Vi går fra den første russiske revolution i 1905 til nummer 2 i 1917. Yes. Og det er jo virkelig kommer på baggrund af første verdenskrig her, som er på vej mod at slutte. Og så bryder revolutionen først ud her i februar 1917. Hvordan stiller Rosa Luxemburg sig i forhold til revolutionen? Man kan sige, at der er jo to revolutioner her i 1917. Ja. Der er den i februar, som ligesom vælter zarstyret, Og så er der så den i oktober, hvor bolsjevikerne får flertal, Og sovjetstaten bliver oprettet. Ja. Og hvordan ser Rosa Luxemburg på alt det her? Altså, Rosa Luxemburg, det skal lige, man bliver nødt til at forstå baggrunden. Ja. Vi snakker første verdenskrig, Rosa Luxemburg er i fængsel. Mm, ja. For sin egen sikkerheds skyld, som det hedder. Okay. Hvad hedder det? Det gjorde man. Det var smart, for så var der jo ikke en udløbsdato på dommen. Nå, fordi nej. Det var ikke en dom. Altså først ryger hun i fængsel for at fornærme kejseren, krigsindsats, den tyske kejser, og så kommer hun ud, og så bliver hun så sat i fængsel sådan som sikkerhedsforanstaltning. Okay. Og der sidder hun så faktisk ind til den tyske revolution i november 1918. Okay. Så under den russiske revolution, der sidder hun i fængsel, og hun er voldsvis deprimeret, det kan jeg egentlig godt forstå. Ja, og meget isoleret her. Ja. Fuldstændig isoleret, også fra nyheder. Så hun har faktisk skrevet nærmest ingenting om den russiske revolution. Hun har skrevet en kort artikel, som jeg tror, hun har skrevet efter februarrevolution, og så har hun skrevet en artikel, en lang artikel, efter oktoberrevolution, hvor bolsjevikerne har taget magten, sovjetdemokratiet er opstået, og så skriver hun, jeg tror, det er... Så noget, det er lige inden den tyske revolution, så det er løbet af 1918. Men den blev aldrig udgivet i Rosa Luxemburgs levetid. Okay. Og det er det eneste, hun har skrevet. Og det er den, der altid bliver hævet frem. Fordi du kan finde noget kritik af den russiske revolution. Men hvis man læser den, og det vil virkelig opfordre folk til at gøre, fordi det er virkelig her, der bliver hævet citater ud, der skal sige, at hun var antileninist og antibolsjevik. Altså hele starten, og hele slutningen handler om, hvordan bolsjevikerne endelig har sat et eksempel. Hvordan de har brudt med denne her... Altså, man skal forestille sig også, det et tidspunkt, hvor hele anden international er jo fuldstændig kollapset. Du havde de her millioner af mennesker organiseret, millioner af arbejdere organiseret i partier, der skulle kæmpe for en socialistisk verdensrevolution. Og så da verdenskrigen kommer, stemmer de næsten alle sammen for krigsbevillinger, altså for at kaste sig ind i krigen på deres nationale borgerskabsside, og internationale kollapser. Og de få internationalister og revolutionære, der er virkelig få og isoleret. Mange af dem ryger også i fængsel, da krigen bryder ud, ikke? Også i Tyskland. Så det er virkelig, altså det har set sort ud. Og nu kommer den russiske revolution og bolsjevikerne, der faktisk tør. Så hun lovpriser dem. Ja. For at have turet og for at have taget magten. Og grundlæggende set, mener hun, de har ret i det, de gør. Og hun siger ligesom, at de har... Altså det, der jo er i perioden fra februarrevolutionen til, oktoberrevolutionen, det er, at februarrevolutionen bliver zaren væltet. Og der er sådan en kamp, med sådan en, Lenin kalder det en dobbeltmagtsituation. På den ene side har du sådan en slags borgerlig demokrati, og på den anden side har du sovjetterne, som er arbejderdemokrati. Og de her to slags demokratiformer kæmper om, hvad for en form skal ligesom vinde. Skal det være en borgerlig revolution, som så vil ende i fascisme, det er der ikke nogen tvivl om. Det er en anden historie. Eller skal det være sovjetterne, altså arbejderklassen og bønderne, der tager magten. Og der ender, hvad hedder det, sovjetdemokratiet, som er at vinde. Men alle de sådan mere reformistiske dele af, eller bløde dele af det russiske socialdemokrati, det vil sige mensjevikerne og så videre, dem der ligesom kom derfra, de er imod sovjetmagten. Mm. Og der siger hun, det minder jo ligesom om reformisterne i resten. Og de kan ikke løse noget. Mm. Masserne, de ønsker fred og brød og jord og så videre. Og de her politikere, mensjevikere, socialrevolutionære, de snakker bare. De løser intet. Hvor bolsjevikerne, de rejser de her tre paroler, fred, brød og jord. Og så handler de faktisk. Ja. Altså, de gør noget ved det, og så samtidig siger til masserne, men det er ikke os, der kan gøre det, det er ligesom jer. I må tage magten gennem de her sovjetter og løse de her problemer, ikke? Og det hilser hun velkommen. Så har hun nogle kritikpunkter. Ja. Hvad hedder det? Hvor nogle af dem, det er sådan, hun, det er sådan lidt kompliceret, eller hvad man skal sige. Hun kritiserer
deres jordpolitik. Ja. det synes jeg ikke, vi skal komme Nej, ind på her. Det kan man tage ja, gang. Det kan man læse om, men det er sådan lidt mere kompliceret. Hvad hedder det? Også hun har lidt misforstået noget af den politik, de laver. Jeg vil sige også, der er jeg ikke enig med hende heller. Det er vigtigt i nogen sammenhæng. Lige for denne her podcast, synes jeg måske ikke, det er så vigtigt. Yes. Så kritiserer hun dem for deres politik på det nationale spørgsmål. Mm. Det er noget, vi slet ikke har været inde på. Men der er hun konsekvent uenig med Lenin. Ja. Og det er hun hele vejen igennem. Mm. Der står jeg på Lenins side i forhold til Rosa Luxemburg. Men man skal også forstå, at Rosa Luxemburg, hun kommer fra en undertrykt nationalitet. Ja. Altså fra det polske undertrykte mindretal, var de vel ikke. Men i Rusland. Mm. Og hun er meget imod det her. Bolshevikerne har en parole om nationernes ret til selvbestemmelse. Ja. At alle de her undertrykte nationer i Rusland, de skal have ret til selv at bestemme, om de vil være en del af det, der så bliver Sovjetunionen eller ej. Mm. Og det siger hun, det er fatalt. Og hun er uenig med det hele vejen op igennem, fordi hun siger, det styrker de nationalistiske borgerlige tendenser i de undertrykte nationer. Ja. Og det er hun absolut imod. Mm. Og det kan man jo godt forstå. Men hvor Lenin siger, at hvis ikke vi har den her parole, så styrker vi de nationale, storrussiske, chauvinistiske tendenser. Mm. Og det nytter ikke noget. Vi skal vinde de her arbejdere og bønder over, som kæmper imod russisk undertrykkelse. Ja. Og det kan vi kun gøre, hvis vi siger, at det er op til os selv at bestemme. Og den politik gennemfører bolsjevikerne, i modsætning til så mange andre politikere, jeg vil heller ikke kalde dem politikere, men altså, så gør de faktisk, hvad de lover. Ja. Og det siger hun, det har fatale, centrifugale tendenser for den russiske revolution. Og det, som er vigtigt, det er at samle større og større enheder. Mm. Men det viser sig jo, at i praksis, at de kan jo kun vinde de her undertrykte folk over, ved at have den her politik. Ja. Så det er en ting. Og så kritiserer hun, og det er også lidt kompliceret, men hun kritiserer det her, bolsjevikerne opløser den grundlovgivende forsamling, som bliver indkaldt i 1918. Ikke? Mm. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, om vi skal gå ind i det sådan lidt mere detaljeret. Jeg vil måske også opfordre til, at man kan læse om det. Ja, og jeg tænker også, at vi laver et podcast om den russiske revolution, ja. Og der kommer vi også ind på det her med den grundlovgivende forsamling. For ja. Det, jeg vil sige med det, fordi der er en masse frem og tilbage. Det, jeg vil sige med det, det er, at da Rosa Luxemburg under et år senere står midt i den tyske revolution, der siger hun det modsat af, hvad hun siger, da hun står og kritiserer den russiske revolution og bolsjevikerne. Ja. At der siger hun ligesom, at man kan ikke have et borgerligt demokrati og et sovjetdemokrati samtidig. Eller et rådsdemokrati, er det jo. Sovjet betyder råd. Mm. Og i Tyskland, under den tyske revolution, opstår der også arbejderråd og soldaterråd. Og der siger hun lige pludselig, da hun står med det i praksis, det er fuldstændig uforenligt at have de her to samtidig. Hvor hun siger i den russiske revolution, hvorfor kan man ikke have sovjetterne og den grundlovgivende forsamling side om side? Mm. Så da hun står i det selv, i praksis, så ændrer hun faktisk holdning. Ja. Hun går ikke tilbage og siger, altså hendes artikel om den russiske revolution blev aldrig udgivet, så hvorfor skulle hun gå tilbage og ligesom sige, nå, der tog jeg fejl, eller der tog jeg ikke fejl, så hvad hun præcis mener om, hvad de gjorde i Rusland, det ved jeg ikke, og det havde hun nok heller ikke tid til. Hun står midt i en revolution, ikke? Ja. Der er vigtigere ting, end hvad man har skrevet i en artikel, der aldrig blev udgivet. Ja. Altså, som ikke var ment til udgivelse. Nej. Du lytter til Revolutionære Socialister, Danmarks revolutionære marxistiske podcast, om aktuelle begivenheder, teori og historie. Podcasten er produceret af os i Revolutionære Socialister. Vi er en organisation bestående af studerende og arbejdere, som kæmper for en socialistisk revolution i Danmark og i resten af verden. Vi er en del af IMT, den internationale marxistiske tendens, som er aktiv i over 40 lande. Følg os på Spotify, iTunes og alle andre platforme, hvor du får din podcast fra, og smid gerne en anmeldelse. Du kan finde flere aktuelle teoretiske og historiske analyser på marxist.dk. Ikke sikkert. Så overordnet set, ja. Så har hun så, hvad kan man sige, hun giver fuld støtte. Fuldstændig. Til oktoberrevolutionen. Yes. 1917. Og bolsjevikerne. Ja. Og så har hun så de her forskellige kritikpunkter, ja. Og så videre. Og hvor jeg vil så også sige, både i forhold til det her jordspørgsmål, i forhold til det nationale spørgsmål, og i forhold til det spørgsmål om den grundlovsgivende forsamling, der viste sig jo praksis, vil jeg sige, at bolsjevikerne havde ret, og hun så også selv ændrer holdning i forhold til det sidste her. Og så pegede hun selvfølgelig på nogle tendenser, som jo... Altså, det som hun sagde også, og som jeg faktisk synes er vigtigt at have med os, det er, hun sagde, vi bliver nødt til at studere den russiske revolution grundigt, fordi vi bliver nødt til at lære af det til den tyske revolution. Ja. Og det eneste, der kan redde bolsjevikerne, det er, hvis revolutionen spreder sig. Ja. Ellers så vil de her tendenser
til, hvad hedder det, til centralisering, til overhånd. Og det havde hun jo ret i. Ja. Men der var hun jo ikke uenig. Altså med Lenin og Trotsky. De sagde jo præcis det samme. De sagde jo også, en socialistisk revolution kan ikke lade sig gøre i Rusland alene. Det kan kun være startskud til en international revolution. Og den tyske revolution er fuldstændig afgørende. Mm-hmm. Så der stod de jo på samme side. Ja, ja, ja. Så det var jo ligesom hendes kritik og evaluering var ligesom at sige, det er fuldstændig afgørende, at den russiske revolution spreder sig. Og det er på vores skulder. Det var jo først, da Stalin kom til magten, i 24, at hele den her idé om socialisme i et land kom frem, som Rosa Luxemburg, altså nu levede hun ikke så længe, men hun ville have været, altså, hun ville aldrig have kunne forestille sig, at nogen kunne foreslå det og sige, at de var marxister. Nej, lige præcis, det med international socialistisk revolution, ja. Det var jo før Stalin, der var det jo ABC. Fuldstændig. For alle marxister. Ja, præcis. At du ikke kan socialisme i noget som helst land alene. Ja, præcis. Ja. Super fedt. Og det kommer jo faktisk, kan man sige, naturligt videre til, det er en meget fin overgang, yes, til den tyske revolution, yes, som så også brød ud her i 1918. Ja. Lige på, kan man sige, på bagkanten af den russiske. Ja. Og da den brød ud, så sidder Rosa Luxemburg i fængsel. Yes. Yes. Meget frustrerende. Det kan man godt forestille sig. Og hvordan reagerer hun, da det her sker? Jamen altså, ja, hun bliver jo, altså, glad. Altså, det er jo ikke så meget, man ved om det, hvor hun sidder jo isoleret i fængsel. Ja. Men altså, den bryder ud, ligesom på bagkanten også af Første Verdenskrig. Den starter op i Nordtyskland med blandt matroserne, som ligesom ved, den tyske her har tabt. Men, hvad hedder det, de vil ligesom ikke anerkende det, så de vil sende alle de her matroser ud i sådan sidste ærefuldt slag. Og hvem fanden har lyst til at dø for æren for et land, som har lidt nederlag. Så de gør oprør, mytteri, og begynder at opsætte soldaterråd, som spreder sig til arbejderråd, og som så i løbet af november, 9. november, bliver der opsat et arbejderråd i Berlin. Ja. Og det er jo så det, der befrier Rosa Luxemburg fra fængslet. Og hun kaster sig ind i den her revolutionære bevægelse med det samme. Direkte ud fra fængslet. Okay. Ud og et holdt tal. Der er ikke nogen ferie, eller? Nej, det kan man ikke sige. Altså, det må have været rimelig hardcore, ikke? Ja. Men det der også er, det er, at de revolutionære kræfter i Tyskland er ekstremt små og ekstremt svage. Altså, og ikke rigtig organiseret. De begyndte at organisere sig sådan lidt mere før Første Verdenskrig. Men det er ikke meget. Så er der det, der hedder USPD, ja, som var det i 1917, tror jeg, de splitter ud. Eller bliver splittet ud af SPD. Ja. Altså de er sådan lidt mere venstreorienterede, og det er det, som Rosa Luxemburg og hendes tendens, som kommer til at hedde Spartacus-gruppen, er en del af. Ja. Men selve de revolutionære kræfter omkring Spartacus og Rosa Luxemburg er rigtig små. Så der findes ikke sådan et stort revolutionært parti på det tidspunkt, da revolutionen faktisk bryder ud? Nej, det gør der ikke. Og det er jo et kæmpe problem. Ja. Fordi på de her kæmpe møder, altså rådsmøder, og også der bliver holdt, nu kan jeg ikke huske, hvornår det er, men i løbet af efteråret der, efter november, det er nok i december, bliver der holdt sådan det første nationale rådsmøde. Ja. Og der sidder SPD rimelig stærkt på det. Okay. Også fordi de er jo drevne forhandlere, eller manøvrer folk, eller hvad man nu skal kalde det. Ja. Altså de får virkelig manøvreret os igennem. Og det på en eller anden måde, er de slet ikke forberedte på. Nej. Heller ikke USPD. Nej, og SPD, den her revolutionære bevægelse, der er deres eneste formål, det er at lukke det ned. Fuldstændig. Ja. Altså, så de fremstår som om, de støtter det her rådsdemokrati, men lige præcis, de siger, vi skal jo have begge dele. At kejseren er faldet, ligesom russiske zar faldet, de sidder både i den borgerlige regering, eller altså sådan i regeringen for det borgerlige demokrati, og i spidsen for råd, de her råd. Nå, men vi kan sagtens have begge dele side om side, og der er det jo, hun er benhård, og siger, vi kan ikke have begge dele samtidig. Mm. Og de er jo ikke dumme, de SPD-ledere. Nej. Fordi hvis de havde været dumme, så havde de jo bare sagt, vi kan ikke have noget som helst at gøre med det der rådsdemokrati, og stille sig i skarp opposition, præcis, og så blive miskrediteret på den måde. Ja, lige præcis. Ja. Og så blive kørt over inden. Men tværtimod, så sætter de sig i spidsen for begge to, og så bruger det til ligesom at underminere rådene mere og mere, sådan så, at det bliver den borgerlige form for demokrati, der vinder. Ikke? Ja, helt klart. Så hun kommer ud af fængsel her, kaster sig direkte ind i revolutionen, og så står med den her lille gruppe, det her Spartacus-gruppen der. Ja. Og hvad er så næste skridt? Hvad gør hun så herfra?
Jamen, så er de inde i det her USPD. Ja. Og det skal siges, at i USPD, det er det uafhængige socialdemokrati, ja, det tyske socialdemokrati, der er alle de gamle ledere fra SPD rykket med over. Okay. Også Bernstein. Okay. Alle dem, der sådan var imod krigen, det er, ja, det, de er splittet på SPD fra, som er kommet til at være imod krigen undervejs i krigens forløb. Og inde i det, der vokser den her Spartakus-gruppe, og der er mere og mere pres for, at de skal danne et selvstændigt kommunistisk parti. Mm. Det er Rosa Luxemburg imod. Fordi hun mener, man bliver nødt til at være i USPD. Og jeg kan ikke helt finde ud af, hvad der ville have været det rigtige at gøre. Men det er i hvert fald, hun er imod det. Men der er så stort pres på, at til sidst så splitter de ud. Og danner 1. januar 1918 det tyske kommunistparti. Okay. Og det er jo, hvad er det, 2 måneder efter revolutionen er brudt ud. Ja. Ikke? Det er lidt sent. Ja, det er meget sent. Altså, og det bærer også præg af, at det har samlet alle de mest revolutionære elementer, men også de mest sådan uerfarne... sådan utålmodige elementer. Ja, lige præcis, utålmodige elementer, som gerne vil det samme som den russiske revolution, men ikke har forstået at absorbere lektionerne fra den russiske revolution. Ja. Så der er en kongres. Altså for eksempel så forstår de ikke nødvendigheden af at arbejde i fagforeningerne. Okay. Fordi at de jo styrede socialdemokrater. Men hvor Rosa Luxemburg, hun er meget sådan, vi skal jo vende de her arbejdere over til vores idéer. Vi kan ikke bare bryde med fagforeningerne. Det har blandt andet den konsekvens, at der er sådan en hel gruppe af revolutionære tillidsmænd i Berlin, som er med på den stiftende kongres, men da de ser alle de her unge utålmodige, hvordan de snakker om tillidsmænd og fagforeninger, så lader de være at gå med i det tyske kommunistparti. Okay. Ja, det er rimelig fatalt, vil jeg sige. Rosa Luxemburg er ikke så bekymret, fordi hun siger, at et spædbarn skriger også, når det bliver født. Ikke? Så, ja, vi skal nok blive klogere. Ja, ja. Problemet er, at de får meget, meget, meget kort tid. Ja, ja, fordi her januar 1919, der går tingene sådan rimelig heftigt for sig. Ja, der beslutter Socialdemokratiet, som jo sidder på regeringsmagten, så for, at nu skal det være slut. Ja. Nu skal den her revolution druknes i blod. Mm. De sender frikorpssoldater ind. De kører total heksejagt mod Luxemburg og Liebknecht, som ligesom er de kendteste ledere fra Kommunistpartiet. Ja. Altså virkelig sådan noget med, der udlod dosør på deres hoveder. Der er digte i det socialdemokratiske aviser om, at der er jo døde arbejdere. Hvorfor ligger Luxemburg og Liebknecht ikke i samme række? Okay. Altså det er rimeligt. Yes, det. Altså, og Luxemburg og Liebknecht, de vil ikke forlade Berlin. Nå. Fordi de mener, det er deres pligt, eller i hvert fald Luxemburg, at være mellem arbejderne. Okay. Og det vil jeg sige er ret fatalt. Altså, ja. Jeg vil mene, de skulle være gået under jorden. Ja. Fordi det er jo ikke ligegyldigt, om de mest erfarne ledere lever eller ej, kommer man også til at se. Og det betyder, at de bliver taget af, hvad hedder det, soldater. Mm. 9. januar, så vidt jeg husker. Og så bliver de myrdet i kort blod. Okay. Kort proces. Altså, og man kan sige, der ligger ikke nogen ordre fra det tyske, altså fra Socialdemokratiet, fra regeringen, men hele stemningen op til, har lagt op til, at det var det, der skulle ske. Ja. Rosa Luxemburg, de bliver taget begge to, ført til hotel, og bliver skudt. Okay. Og Rosa Luxemburg bliver smidt i kanalen, og bliver faktisk først fundet i maj måned, tror jeg det er, fordi at der kommer frost på, ikke? Okay. Så de bliver myrdet. Ja. Mindre end 2 uger efter, at de har stiftet det tyske kommunistparti, ikke? Ja, der er et kort proces der. Yes. Ja. Og det betyder jo også, at det tyske kommunistparti er efterladt uden, at de jo ikke de eneste, der bliver taget af lederne, men uden erfarne ledere. Nej. Og med en masse gode intentioner, men uden ligesom måske tyngden og fundamentet til, til at stå imod også den repression, som regeringen sætter ind. Ja, og det kan vi godt afsløre, at den tyske revolution, den led den væk succesfuld. Nej. Den led i nederlag. Ja. Og kan man sige, havde jo kæmpe store historiske konsekvenser. Yes. Ja. Både også i forhold til senere Nazi-Tyskland og sådan noget, som præcis er lidt en anden historie. Ja. Ja. Men det her med, at de ligesom sørger for, at kappe hovedet af revolutionen, at kappe de mest erfarne revolutionære ledere af, det har været virkelig fortalt. Ja. Ja, og der ender Rosa Luxemburgs forholdsvis kort liv også. Ja, 48 år. Ja, her under revolutionen. Ja. Som er jo rimelig hardcore, Og jeg synes, kan man sige, helt nu er vi sådan
Tour de Force lige yes. gennemgået ja. hendes liv og hendes idéer, og jeg synes, at der kan ikke være nogen tvivl om, at hun var benhård revolutionær ja. Lige til det sidste. Og det var ligesom også det, hun brugte sit liv på, og ja. I sidste ende offrede det for. Ja, præcis. Men jeg synes måske, vi skal slutte på sådan en sørgelig... og heller ikke i hendes ånd, vil jeg sige. Nej, fordi netop det der med, som du også siger, i forhold til det med partiet. Hun ja. Var optimistisk omkring ja. Det. Optimistisk omkring partiet, ja. I forhold til arbejderklassen, og i forhold til ja, potentialet for en revolution. Ja. Og hvad tænker du ligesom her på faldrebet? Hvad tænker du ligesom det vigtigste, vi skal tage med for Rosa Luxemburg her? Altså to ting. Netop den her optimisme omkring arbejderklassen. Ja. Og arbejderklassens evne til at ændre verden. Og til at bevæge sig. Mm. Og som jo virkelig er tabt på det meste af venstrefløjen i dag. Ikke? Altså virkelig troen på arbejderklassens revolutionære bevægelse. Mm. Og så den anden, som jeg vil sige, hun fatalt set indså for sent nødvendigheden af at bygge en revolutionær organisation i tide. Du kan ikke bygge den midt under revolutionen. Mm. Altså det tyske kommunistparti kunne ikke opfindes. Eller det skulle jo ikke engang opfindes, men altså, det er for sent, når revolutionen først er i gang. Hvis Rosa Luxemburg allerede, altså det var jo allerede i slut 1890'erne, at hun kunne se de her reformistiske tendenser i SPD. Mm. Og efter 1905-revolutionen blev det tydeligt, at de var ved at tage overhånd. Det er ikke fordi, jeg siger, at hun nødvendigvis skulle have brudt med SPD, men i mine øjne, så skulle hun have bygget en kommunistisk tendens, inden i det tyske SPD, og så havde de nok ført til en splittelse tidligere. Ja. Sådan, så man havde haft begyndelsen til et reelt revolutionært parti i Tyskland, da revolutionen brød ud. Med folk, altså det som vi kalder kader, ja. Med folk, som har erfaring, og som har forståelse for situationen, altså et teoretisk fundament også, og som har erfaring fra at deltage i bevægelser, være ude i arbejderklassen, arbejderkæder også, ikke? Folk, der er ledere på deres fabrikker, på deres arbejdspladser, lokalområder osv. Og havde hun gjort det, sådan så, at der havde været et kommunistparti, da revolutionen brød ud, så havde situationen set fuldstændig anderledes ud. Ja. Så det var virkelig, altså, og jeg ved ikke, om det også er en trist note at slutte på, men man kan sige, det betyder i hvert fald, at hun ikke gav sit liv forgæves, hvis vi ligesom går derfra med den erfaring og den konklusion. Ja, helt klart. Og det kan man sige, det er jo også grund til, at vi gør, hvad vi gør. Præcis. I Revolutionære Socialister og IMT, at vi prøver at bygge en organisation, som kan være udslagsgivende i revolutionen. Ja. Men ikke under revolutionen. Nej, vi skulle gerne have bygget den ind. Ikke? Præcis, og det kan præcis. Man sige, vi står heller ikke i en revolutionær situation lige nu. Så på den måde har vi noget tid. Præcis. Og vi vil selvfølgelig invitere alle, der er interesseret i at være med til at gå med i Revolutionære Socialister. Ja. Det har været helt vildt interessant at have dig med i dag, Marie. Tak. Jeg vil anbefale alle at læse den bog, som du har skrevet, Rosa Luxemburgs Revolutionære Arv. Og tusind tak for i dag. Ja, tak.